nu smider vi den derinde et eller andet sted. Så tænder vi for dyret, det er den. Den er tændt. Nu lader jeg være med at anvende frasortering her. Så. Kan du se ringen her? Den ligger lige foran dig. Nå vel? Det er også lige meget, når man har den her.